Fotosyntesen den foregår i grønkornene, som er i planteceller, og lysprocessen den foregår i thylakoiderne, og i mørkeprocessen så foregår den i chloroplasternes stroma. Her ser vi så stroma, som er hvor mørkeprocesserne foregår. Her ser vi så en thylakoid, hvor lysprocesserne foregår. Og her ser vi så en hel granum, som så er sammensat af flere thylakoider. Her har vi så den indre og den ydre membran, og så den mellemmembran. Formålet med fotosyntesen er at omdanne noget uorganisk materiale til noget organisk. En af de vigtigste biokemiske synteser, det er så fotosyntesen. Den gør så, at planterne er i stand til at omsætte vand, H2O, plus kuldioxid, CO2, til glukose, C6H12O6, og ilt, O2, og vand, H2O, ved hjælp af solenergi. Glukose er et sukkerstof. Ud fra glukose kan planterne danne stivelse. Cellulose for eksempel er stivelse hovedbestanddelen i korn, kartofler, frugt og lignende. Planter de er fotoautotrofe, og det vil sige, at de kan lave deres egen føde. De skal bare bruge en energikilde. I planternes tilfælde er det så solen. Nogle bakterier de kan så oxidere kemiske forbindelser og få energi ved det. Dem kalder vi så kemoautotrofe. Det er så sådan noget som nitratbakterier og nitritbakterier. Mennesker de er derimod heterotrofe, da vi er afhængige af organisk materiale, som er lavet af andre. Lysprocessen. Her har vi så 2 H2O plus lysenergi, og så får vi så noget ilt og 4 H plus 4 elektroner. Og så udbyttet af det er så, at man får ATP og NADPH, som så er energi, som bliver brugt senere i processen. Og hovedformålet med lysprocessen, det er så at få dannet det her ATP og NADPH. Og til at danne ATP og NADPH kommer energien fra solens lys, og undervejs bliver der så dannet det her O2 som restprodukt. Lysprocessen den foregår i thylakoidemembranen, og her er et stort antal enzymsystemer, som er placeret. Og i nogle af de her enzymsystemer er der så nogle fotosynsystemer, som indeholder nogle molekyler, som så kan absorbere solens lys. Så selve lysprocessen, så ser vi så, at fotosystem 2, det exciseres, altså det anslås, og en elektron bliver frigivet. Og straks optages en ny elektron fra H2O, og fotosystem 2 er dermed klar igen til næste gang solen lys den rammer. Vand det omdannes så til O2 og 4H+. Elektronen den sendes så videre til PQ, som er et koenzym, og PQ det sender så elektronen videre til cytokrom BF-komplekset, som så sender den videre til plastocyanin, endnu et koenzym, og videregivelsen af elektroner giver så CytBF energi til at pumpe H+, ind i thylakoidet fra stroma. Det vil sige, at CytBF har en protonpumpe, og nu er der så dannet en protongradient og en ladningsforskel hen over membranen til thylakoidet. Plastocyanin, altså PC, giver så elektronen videre i fotosystemet til fotosystem 1. Fotosystem 1 det får så også et nyt skud lysenergi, som så exciserer en af dens egne elektroner. Og nu er der så meget energi, at når elektronen den gives videre til ferredoxin, kan ferredoxin, altså endnu et koenzym, reducere NADP+ til NADPH. Ja, her er så en anden figur, hvor man så kan se, at der er
hvor vandet så bliver spaltet, og elektronet det bliver sendt afsted, hvor så blev det her elektron så skudt afsted, og energiforholdene de stiger så. Undervejs i de her processer, koenzymprocesser, der falder noget af energien, men når det er enzymer, så koster det så ikke energi, fordi det er enzymer. Men så rammer den så det her, eller så kører den så igennem det her cykron BF-kompleks, og det koster så ATP, og så fortsætter den så gennem det næste koenzym, og så her, der får den så et nyt skud sollys, og så stiger energiforholdet igen, og det stiger så ekstra meget, og så vil det så ske, at i den sidste koenzym, at det så udskiller det her, eller hvor det så bliver dannet til NADPH. Ja, mørkeprocessen. Hovedformålet med mørkeprocessen er at danne glukose ud fra H-atomer fra NADPH. Her bliver der brugt energi i form af ATP. Processen den foregår i kloroplasternes stroma. Den kræver ikke lys, men er selvfølgelig knyttet til lysprocesserne. Den foregår i et cyklisk forløb, hvor der fra hver 6. omgang af cyklusen dannes et glukosemolekyle. Denne cyklus kaldes for Calvin-cyklus, og det er så den, vi ser på billedet her. Cyklusen den kan så deles op i 3 dele, og i første del der er det så et CO2, som fikseres, altså indfanges, hvor ribulose 1,5 bifosfat, den karbosylerer. Så bliver der dannet 2 molekyler 3-fosfoglycerat. Og det er her enzymet riboskokatalyserer de 2 processer. Det vil så sige at få en proces til at forløbe, uden at den selv ændres. Så i anden del, der er de her 2 3-fosfoglycerat fosforyleres. Der sættes fosfat på, som koster ATP, som stammer så fra lysprocessen. De 2 1,3 bisfosglycerat reduceres, og de omdannes til fruktose 6-fosfat, og det bliver omlejret til 1 glukose 6-fosfat. Da de 2 stoffer er isomerer, altså det vil sige, at de indeholder de samme stoffer, men er sat forskelligt sammen, og derfor kan de så omlejes. Og så i tredje del, der bliver ribulose 1,5 bisfosfat gendannet, så den er klar til næste runde. Og det her det foregår så 6 gange, inden der bliver et glukosemolekyle. Inden der bliver dannet det her glukosemolekyle. Her ser vi så, at den samlede proces, solen den rammer lysprocessen, og så omdannes så omdannes vand til O2 og 4 H+, og det vil sige, at vi får en ekstra elektron, og den elektron den sendes så videre til en hel masse koenzymer, og videregivelsen af elektronen den giver så energi til at pumpe H+ ind i thylakoidet fra stroma, og det vil sige, at der dannes en protongradient. Elektronen den sendes så videre, og så rammes den af et nyt skud sollys, og det vil sige, at der kommer mere energi. Og nu er der så dannet så meget energi, at man kan reducere NADPH til NAD plus til NADPH, og ATP plus P reduceres så til ATP.